Hej alle sammen og velkommen til den her video. Min mor hun har købt sådan en banankage fra Silkeborg, så den vil jeg gerne lige smage. Så ja, jeg skal til at smage den nu. Ej. Det er sådan her, banankagen ser ud. Det der under, jeg ved ikke helt, hvad det er. Så er der sådan noget chokolade med noget salt ovenpå. Er det ikke rigtigt, mor? Jo, det er faktisk et bananbrød. Jeg tror ikke, det er banankage. Jeg tror ikke, der er sukker i selve brødet. Okay, jeg stiller lige kameraet op. Eller kameraholder. Ja. Så ses. Så nu skal vi smage den. Nej, det gør den bare. Okay, Du smager først. jeg starter lige med brødet her. Kæft, den er hård. Okay, klar? Er du sikker på, at der ikke er sukker i? Altså, jeg tror, der lige er lidt sukker på kanten, og det var lige det stykke, du tog. Jeg tror ikke, der er sukker i kagen, eller i brødet. Hvis jeg skulle rate den fra 1 til 10, så vil jeg give den, altså brødet, 9 ud af 10. Det er godt. Nu skal du prøve at smage det med det der ganache. Prøv bare lige at smage. Nej, du skal ikke tage alt det der med salt på. Du skal ikke gøre det den vej. Du skal sådan tage det ned. Og så sammen med brødet. Det har en mærkelig smag. Ja, det er mærkeligt smag. Det smager sådan af chokolade, med sådan sødt og så lidt sådan saltagtigt. Jeg kan godt lide det. Det er ikke det bedste, ligesom brød er bedre. Okay. Helt klart. Og jeg vil give chokolade et eller andet 6 ud af 10. Så ja, det var det, jeg skulle vise jer. Hej hej. Hej.